Hej og velkommen til. Sikke som tiden går, når vi er allerede halvvejs på julen. I dag har jeg en fantastisk juleøl med på hele halv liter fra Prosten Bryghus, som er en økologisk juleøl. De beskriver den selv som Bryghuset Brown Sten ligger idyllisk på Køges hyggelige havn, der emner atmosfære og sjæl. Vi bruger råvarer af allerbedste kvalitet, ligger stor vægt på håndværket og alle de små detaljer, der er med til at gøre en stor forskel i vores øl. Så han svarer helt to genstande med her. Lad os prøve den. Jeg har gode oplevelser med økologiske øl generelt, men får også noget mere for pengene, hvis jeg senere må vælge det. Lad os prøve at se. En fin karamelliseret farve med fin skum på toppen. En smule fugtig. Lad os prøve. Den er virkelig god. Den er karamelliseret, men ikke for karamelliseret. Der er nogle gange, så det godt være for søde i det. Og det er den her virkelig ikke. Den har en perfekt rund smag, vil jeg sige. Lidt ale-agtig, men alligevel ikke. Det er i hvert fald en øl, jeg vil anbefale med at vokse med penge efter. Jeg ved, at den koster ca. 25 kr. For sådan en her. Men den er virkelig også god. Man anbefaler, at den bør nydes 8-10 grader. Så den skal være forholdsvis kold. Meget, meget god øl. På hele halv liter. Alkoholprocenten ligger på 5,6. Så det er ordentligt slat. Og så er den jo håndbrygget på Køge Havn, som man kan se. Umiddelbart smager det lidt af majs. Jeg har aldrig prøvet en øl før. Men med en rigtig, rigtig god smag, vil jeg sige. Det er ikke sådan en kraftig majs, meget, meget lidt sådan snævert. Så. Men husk at følge med i morgen, der er det den 13. december. Skål!